Mit navn er Erik Høgh Sørensen, jeg er 58 år gammel, og jeg bor i Tolne, og jeg har boet i kommunen i 5, 6, 7 år. Jeg er gået ind i politik, eller har været i politik et stykke tid, jeg har været i regionsrådet også, men jeg vil gerne bidrage, og det tror jeg mange af mine kolleger har samme holdning. Jeg vil gerne bidrage til at måske skabe et bedre samfund. Det kan være svært, når man er i politik, fordi pengene er begrænsede, men sådan er det jo. Jamen altså lige nu er jeg faktisk, han har sagt, byrådsmedlem for en lokal liste. Jeg tror, den skal hedde Regnbuelisten, og det er jo sådan det, man kan på lokalplan. Man kan sådan set lave sit eget parti. Ved seneste valg var jeg den, der fik 5. flest stemmer, og jeg tror, jeg vil prøve at bygge på det, fordi jeg har stadigvæk noget på hjerte. Om det kommer til at gå sådan, det ved jeg ikke, og det kræver også noget arbejde at lave et lokalt parti, men det er det, jeg vil. Det vi står for, det er sådan set en fair fordeling. Vi ved godt, der er begrænsede mængder af penge, men vi ser meget på landet, og når statsministeren for eksempel siger, at penge, det har vi nok af, det sagde hun her i august, jamen så siger vi, okay, så giver os nogle af Hjørring, fordi vi har altså nogle gode ting, vi gerne vil gøre. Det er den politik, vi prøver at køre. Så kører vi også en anden politik, der handler om, at vi vil under ingen omstændigheder være med til den type nedskæringer, der handler om at lukke lokale landsbyskoler. Der har været tale om at lukke i Lendum, der har været tale om at lukke i Horne og Tornby. Og det vil vi ikke være med til, fordi vi tror, at skolen i hvert lokalt samfund er vigtigt. Betyder det så, at vi skal spare i Hjørring? Nej, helst ikke. Men det er den type balancer, man laver som byrådsmedlem. Det er faktisk svært, og det er selvfølgelig et politikersvar, det ved jeg godt, men det er faktisk svært, og man ved jo også, at med den regering, der er kommet nu, en midterregering i Danmark, så er det ligesom om fronterne er ved at bløde op. Man kan ikke rigtig tale om rød-blå mere, men hvis jeg skal komme med noget konkret, så går vi meget op i både at sikre gode skoler og en god ældreservice. Men vi er også meget erhvervsvenlige, for vi ved jo godt, hvem der betaler i sidste ende regningen for den service, vi gerne som politikere vil dele ud. Men det gør erhvervslivet. Altså det private erhvervsliv er vi meget venlige overfor. Så det er lidt en blanding. Altså vi er røde-blå, og hvad bliver man så, det ved jeg ikke. Jamen altså her nu i byrådet, der samarbejder jeg mest med Nye Borgerliges Frode Larsen, og det er simpelthen fordi vi ligesom på mange felter her lokalt har samme politik. Det betyder ikke, at jeg nødvendigvis er enig med Nye Borgerlige i landspolitik, men det er bare, vi vil ikke spare på de ældre, hvis vi kan undgå det. Vi har nogle forslag til en bedre skolestruktur. For eksempel vil vi meget gerne spare på administration i kommunen af vores skoler, og så bruge pengene på skolerne til undervisning. Altså ligesom skubbe pengene længere ud til gavn for eleverne. Det er svært, fordi det skal man ikke sidde og erklære. Det er en typisk fejl, politikere gør, at man ikke vil samarbejde med nogen. Og der er ikke nogen i byrådet, jeg ikke vil samarbejde med. Der er også nogen i byrådet, der ikke vil samarbejde med mig, og sådan er det i politik, ikke? Men jeg vil sige, ja, på skoleområdet er jeg temmelig uenig med det radikale venstre. Det må jeg sige, fordi der er sådan en tendens til, at det radikale venstre, i hvert fald PT i Hjørring Kommune, lukker skoler, eller vil lukke skoler. Om de sådan vitterligt mener det er svært at trænge hjem, men samme gælder Venstre, partiet Venstre. Så på den måde er der nogle lokale uenigheder, men det betyder ikke, at vi ikke kan være enige om det. Altså, du kan godt være, at jeg er 58 år gammel, men det er ikke sådan, at jeg ikke vil bruge penge på de unge, og jeg vil også gerne bruge penge på de ældre. Altså, der er en balancegang, og det er det, der gør det svært at være politiker, fordi det nytter ikke at bare være, han har sagt, byrådsmedlem for de unge, eller byrådsmedlem for de ældre. Du er ligesom nødt til at prøve at være byrådsmedlem for alle. Selv de vælgere, som du måske ved overhovedet aldrig nogensinde kunne finde på at stemme på dig. Det synes jeg, det er sådan en ideal inden for politik, så det er meget, jeg giver et politikersvar her, det erkender jeg, men jeg prioriterer både ældre og unge, og sådan set også dem ind imellem. Altså det er jo både og, men jeg synes, at lige når det gælder kollektiv trafik her i Hjørring, der er vi både veltjent af nordjyske jernbaner, men uhyggeligt dårligt tjent af busdriften. Og det er jo fordi kommunen ikke har råd til at drive de busruter ude i lokalsamfundet, som der egentlig er brug for. Og det betyder, at de ældre, de kan knap nok komme hen og handle, især ikke hvis der ikke er en brugs i, eller en dagligvarebutik i deres område. Så det er et kæmpe problem, og det er noget, jeg faktisk gerne vil se på. For det skal være sådan, at vi skal binde kommunen sammen. Ellers bliver vi ved med at have den der tendens til, at folk de bunker sig sammen i de store byer. Det kan vi ikke blive ved med. Det gælder sådan set folk, der flytter fra land til Hjørring. Vi kan så sandelig også unge mennesker, der flytter fra Hjørring til København. Det er fint nok at tage en uddannelse i København, men kære venner, kom venligst tilbage. Okay.
Jamen det er både og, fordi der vil jeg sige, at i nogle tilfælde synes jeg, at Hjørring by har en tendens til at trække for mange penge til sig i forhold til, hvad der foregår i landdistrikterne. Jeg giver et konkret eksempel. Der er en tendens lige nu til, at man bruger rigtig mange penge i Park Vendia, altså her i Hjørring, hvor en mindre hal i Bindslev eller et andet sted har svært ved at få penge. Og det er fordi nogle af hallerne er kommunalt ejet, og andre, eller ja, de offentlige ejet, og de andre de er selvejende. Og det giver sådan en indbygget forskelsbehandling. Det kan jeg ikke lide. Jeg synes, der skal så vidt være muligt være ligestilling mellem land og by. Det kan der ikke altid være, men det synes jeg, der skal være. Altså det skal være godt at bo på landet, og dem, der skal bo i byen, de skal selvfølgelig også have gode forhold der. Så det er et konkret eksempel på, at vi prøver faktisk at udjævne forskellen mellem land og by. For ellers kan du ikke stoppe den der befolkningsflugt, som foregår fra hele Hjørring Kommune faktisk, men også internt i kommunen til Hjørring by.